De sidste par dage har vi talt om Josef, hvordan han overvejede at skille sig fra Maria i al stilhed, da han fandt ud af, at hun var gravid, og at det ikke var med ham. Og det bringer mig videre til, at vi kunne tænke mig at kigge lidt nærmere på, hvad er det egentlig med det her forhold mellem mand og kvinde, ægteskabet, som Gud har indstiftet, som man kan læse om i Bibelen? Er det noget af det, vi kan lære noget af i dag? Og kan vi faktisk påvirke sig det i vores samfund i dag? Hvis vi går til det første sted, som manden og kvinden de bliver forenet i Bibelen, så er det i 1. Mosebog, det 2. kapitel. Og her er det lige efter, at Gud han har skabt verden, at han i vers 24, der står det så, derfor forlader en mand sin far og mor og binder sig til sin hustru, og de bliver et kød. Det er Adam og Eva, som Gud lige har skabt. Og det her er det første ægteskab, som Gud han indstifter. Og det her, som det står, at han forlader sin far og sin mor, og så binder sig til sin hustru. Hvad betyder det egentlig, at binde sig til sin hustru? Fordi hvis vi kunne forstå, hvad det betyder, hvad det er for en mening, som Gud har lagt ind i det, så tror jeg, at det vil have stor betydning for, hvordan vi ser på hinanden i vores ægteskaber i dag. For jeg tror på, at det her er blevet degenereret igennem årene, så at vi har et helt andet forhold til det i dag, end det, som var Guds oprindelige plan. Og hvad var Guds oprindelige plan? Hvis man ser det udtryk, som er brugt på hebraisk, som er skrevet her, så det at binde sig til sin hustru, det er et hebraisk ord, der hedder dabak. Og det betyder flere ting, men blandt andet så betyder det, at man er forenet, at man holder fast, at man klynger sig til. Rent faktisk betyder det også at klistre, eller presse sammen, eller få noget til at klistre. Jeg ved ikke, hvad du tænker på, når du hører det her, at når en mand forlader sin farmor og binder sig til sin hustru, at man holder fast, klynger sig til, ja faktisk klistrer sammen. Og hvis der er noget, der klistrer sammen, så er det noget, man ikke rigtig nemt kan få fra hinanden igen. Og det her, det er noget, som vi vil prøve at kigge nærmere på de næste par dage, fordi vi prøver at finde nogle af de andre steder, hvor det her ord er blevet brugt i Bibelen, hvor det her, der er bak, eller at forene sig og klistre sammen, hvad det betyder. For hvis vi kan se den betydning, så tror jeg også, at det vil revolutionere vores måde at se på ægteskabet. At ægteskabet er noget, som er ment at holde for evigt.